Mit navn det er Mikkel Andersen. Jeg er leder for afdelingen for værdikamp i Liberal Alliance, og i dagens anledning så er jeg også ordstyrer her på scenen, hvor jeg mit ansættelsesforhold til trods lover efter bedste evne at fordele sol og vind lige. Vi har kaldt indslaget, som kommer nu her, for Blå Salon, hvilket sådan helt indlysende, særligt nu vi er vest for Storebælt, er noget ganske andet og naturligvis markant bedre end Københavnsk Salon. Og som man i hvert fald lejlighedsvis kan se på scenen her bag mig, så er overskriften for samtalen, hvad har vi borgerlige, som ingen andre har? Og jeg kunne jo høre, at Alex han har jo allerede givet sine bud, men jeg kunne ikke desto mindre godt tænke mig at bede jer alle fire om at forklare på sådan en 30 sekunder-ish, hvad det er, som vi borgerlige har. Morten, vil du lægge for? Ja, nu har vi en plan. Altså, det er jo ligesom det, der er udgangspunktet. Vi har en plan for at vende Danmark tilbage fra den fejlkurs, som Mette Frederiksen og Lars Løkke har sat os på de seneste år. En plan, hvor vi genetablerer respekten for vores traditioner og for Stor Bededag tilbage. En plan, hvor vi får meget mere frihed til den enkelte, til familierne, hvor det ikke er sådan, at velfærdssamfundet er der først, men at familierne og civilsamfundet er der først, og velfærdssamfundet er der, når man har brug for det, fordi det andet ikke rækker. Så det er en helt anden vision, en helt anden måde at tænke Danmark på. Danmark som et fædreland, ikke bare som en funktion og en offentlig sektor. Danmark som et sted, hvor man kan boldre sig, være kreativ og få en masse muligheder. Det er det bedste samfund i hele verden, og nu kommer vi til at gøre det endnu bedre. Inger? Jamen, altså, jeg er jo fuldstændig enig i alt det, Morten siger, fordi altså, det handler jo også om at have en identitet og have en retning. Og netop ikke bare være sådan en teknokratregering, som Alex talte om. Og så tror jeg bare, man må sige, at vi under også hinanden det rigtig godt. Så vi er også godt klar over, at der er nogle ting, der betyder mere for Mona, end det måske betyder for mig og for Alex og Morten og omvendt. Så det handler også om man tør at unde hinanden nogle politiske sejre. Og det gør vi. Og der synes jeg jo, at vi adskiller os også fra den regering, man har nu. Altså jeg synes jo, når jeg kigger på den regering, vi har nu, så virker det lidt ligesom det der par, man er til parmiddag med, lige inden de går fra hinanden. Altså, man ved godt, at de skændtes hele vejen derhen. Når man så mødes, så sidder de og ser helt forelsket ud, og så skændes de hele vejen hjem. Og det er lidt det, man kan se med den her regering. Altså, udadtil, det er meget gamle feriebilleder, de viser sådan noget, fra dengang man var på Kreta, hvor alting var godt, ikke? Vi ved godt, at det knager og brager. Og der kan man sige, at der er det bare vigtigt, at vi under hinanden det godt, og at vi har et fundament og en plan, og det har vi med 50 flotte punkter. Lad os høre dit bud, Mona. Jamen, der er ikke nogen tvivl om, at når vi er uenige, så er det heller ikke noget, vi lægger skjul på. Altså, det er jo sådan, det er. Vi er 4 meget forskellige partier, men vi har noget til fælles. Og det er, at vi synes, værdier fylder mere end arbejdsfællesskaber. Og det der med at give køb på sine værdier, det skal man virkelig, virkelig passe på med. Det synes jeg, man har set med regeringen, og jeg synes, at det er vigtigt at få fat i de borgerlige kerneværdier igen. Og det handler om at sætte mennesket før systemet. Det er den frihedskamp, som jeg også hører, at Alex han taler om i sin tale. Og det er det, der er afgørende. Og det konservative Folkeparti, der er den kamp værd at tage. Vores udgangspunkt vil jo altid være, hvor kan vi få mere af vores politik igennem? Og det er jo lige præcis det, de andre 3 partier også har tænkt. Hvordan kan vi få vores politik igennem? Og der har vi et formodning om, at det kan vi gøre i et borgerligt samarbejde. Så det håber jeg rigtig, rigtig meget på, at det kan lade sig gøre. Og jeg må sige, at I ser godt ud, og jeg synes, det virker som om, at der er god stemning. Så må ikke, at der er godt håb. Ja, vi har i hvert fald den partileder, som... Nej. Da jeg var inde på det der med, i min tale kort til indledning her, altså at vi repræsenterer et håb om, at der er et alternativ, det mener jeg faktisk er noget af det vigtigste. Fordi noget af det, jeg har oplevet i hvert fald i den her valgperiode, det er lidt som om, at folkestyret er blevet lidt kvalt. Nu skal I ikke tage det alt for bogstaveligt.
men at alle de store aftaler på Christiansborg, det er sådan nogle grå kompromiser med et par partier til højre, et par partier til venstre. Det er ikke rigtig noget, der kan begejstre eller ophidse nogen. Alle argumenter på Christiansborg, det afviser, eller debatter på Christiansborg, der siger regeringen bare, nå jamen, I har jo ikke 90 mandater, hvad vil I gøre? Og det er lidt som om, der er sat sådan en stemning derude om, at der er ikke noget alternativ til en socialdemokratisk ledet regering, og den her midterregering, karteldannelsen her, det skal bare fortsætte. Så det, at vi tilbyder et politisk alternativ til en socialdemokratisk ledet regering, det mener jeg i sig selv er enormt værdifuldt. Man kan jo også sige, at de har jo ekstremt opmærksomhed på det i hvert fald. Det må man sige. Altså, længe har vi ikke fået så meget opmærksomhed, som siden at vi prøvede ligesom at lave det her samling og få inviteret osv. Og hele Danmark er jo inviteret. Så hvis der sidder en enkelt socialdemokratisk sted, så er det bare at række hånden op. Altså. Det er ham, der kører rundt i lastbilen. Præcis. Inden vi går videre til at snakke om de 50 punkter, der er blevet meldt ud i udspillet, der ligger delt rundt på bordene, så kunne jeg godt tænke mig at dvæle en lille smule ved Socialdemokratiet og SVM-regeringen og spørge jer sådan bare kaste ud i plenum. Hvad er det sådan, der herover de sidste 3 år mest tydeligt har gjort det klart for jer, at vi har brug for en ny regering? Lars Løkke Rasmussen. Så jeg er fuldstændig syg med det borgerlige i Danmark. Altså, jeg har aldrig oplevet den her form for omfavnelse før. Kan I komme til vores årsmøde her med 3 uger, eller? Nej, det er det jo en del af dem, der gør. Ja, det er jo det. Du markerede, Inger? Jamen, jeg vil også sige, at den magtfuldkommenhed, som jeg synes, man har set fra den her regerings side, den der lukkethed, altså skænderierne på vej til og fra parametrene, men altså den der lukkethed, der er, og at når det øvrige Folketing så kommer til forhandlinger, jamen så er det hele ligesom næsten klappet af. Det synes jeg ikke klæder vores demokrati. Altså for mig er det rigtig meget politikken. Altså det er fordelingspolitikken. Det er Arne-pension, som ikke har noget med nedslidning at gøre. Det har vi jo seniorpensionen til. Det er hele tiden, at man tænker, at nu kan vi forvalte det her på en måde, så staten skal ordne det hele, og vi så som borgere skal ordne så lidt som muligt. Det er det politiske, der for mig er helt forkert og afsporet. Og vi kan også se, at tingene bliver for dyre. Altså når man bruger 42% af et bogprojekt til danske skolebøger, til at administrere det, jamen så går det galt. Det dur simpelthen ikke. Prøv at tænke sig, hvis I har 100 kroner, I skal ud og købe noget mad, I skal bruge 42 kroner af dem på at beslutte, hvad det er for noget mad, I skal købe. Jamen det holder ikke. Jamen, jeg vil nævne noget andet noget politisk, for jeg synes egentlig, det der har været mest tydeligt i den her valgperiode, den mest tydelige årsag til, at der er brug for et skifte, også for deres egen skyld, det er den der selvfedme, som der er snedet sig ind i regeringen, fordi hvis I lægger mærke til det i de fleste politiske diskussioner, det er sjældent, at de argumenterer for, at deres politik er bedre, og at oppositionspolitik er dårligere. Nej, de argumenterer med sådan nogle argumenter om, jamen, I er uansvarlige, I er ikke regeringsduelige. Vi må se, om I kan finde ud af at være regeringsduelige. Underforstået, det er jo kun os gamle partier, Socialdemokratiet og Venstre, der kan finde ud af at være regeringsduelige og ansvarlige. I andre børn, I kan ikke noget. Og den type arrogance, mener jeg ikke er sundt for vores folkestyre. Så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad I hver især ser som den bærende vision, man kan måske også kalde det sådan det primære projekt, som skal ligge under et forhåbentlig kommende borgerligt regeringssamarbejde. Du kan starte, Morten. Ja, altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, at værdipolitikken fylder utrolig meget for mig, og det at høre en du vil ikke fornemme, hvis jeg kalder det liberalist, vel, tale om et fædreland. Det er jo sådan noget, der vækker varme følelser, fordi normalt hører man jo mest liberalister tale om funktioner af erhvervsliv osv. Men det, at vi har et fædreland, vi skal passe på, et modersmål, som vi har fælles osv., det er det, som virkelig får mig op om morgenen. Og derfor, det er vi nu blevet enige om at indlede et opgør med de internationale konventioner og komme ud af den her statsborgerskabskonvention, som giver folk, der aldrig nogensinde har taget Danmark til sig i hjertet, indfødsret. Det, at vi får en fuldstændig kortlægning af, hvordan Danmark er blevet infiltreret af islamisme osv., det tror jeg er første skridt på for alvor at få ryddet op. Socialdemokraterne
har hørt meget om Frederik Vad og hans erkendelser osv., men jeg har prøvet at forklare flere gange, at hvis man har erkendt, at der er noget, der er forkert, så er man jo sådan set en større del af problemet, når man bliver ved med at gøre det, der er forkert, end dem, der ikke har fattet en skid og bare gør det, der er forkert. Og vi har både erkendt det, og vi kommer til at gøre noget ved det, og det er jeg enormt glad for. Jamen, altså, jeg vil endda også sige, at det er det der brede fundament i både en stram udlændingepolitik og værdipolitik, retspolitik, men jo også en erkendelse af, at pengene skal jo tjenes i erhvervslivet, og derfor så skal der også lettes nogle byrder for erhvervslivet, der skal stilles nogle krav, så flere kommer ind på arbejdsmarkedet, og Danmark skal være i balance, også geografisk. Så, og der er der jo bare sådan en bred erkendelse, synes jeg, blandt os fire, og det har vi brugt meget tid på. Altså de 50 punkter, der er jo heller ikke noget, der bare lige er kommet ud af det blå. Altså vi har godt nok arbejdet meget med det, men jeg synes også, at der ligger et godt fundament nu. Ja. Jamen lige der omkring det værdipolitiske i forhold til danske værdier, sørge for at bevare vores kultur og vores åbne demokrati, det bliver vi jo på ingen som helst måde uenige om heroppe. Og det gør vi heller ikke i forhold til det økonomiske langt hen ad vejen. Fordi det er lige præcis målet med det, vi kommer med her også, at sørge for at beholde så mange af vores penge i vores egne lommer. Og det er jo fordi, at det er der kæmpe velfærd i for os alle sammen, så vi kan få lov til at beholde nogle flere af vores egne penge, frem for der er nogle andre, der har besluttet, hvad de penge de skal bruges til. Så hele det her med også at sikre, at dansk erhvervsliv, danske arbejdspladser er konkurrencedygtige, er selvfølgelig helt centralt. Altså for os er det også helt centralt, at vi også imødegår en grøn fremtid. Og der synes jeg da også, at vi godt kan blive enige på nogle lange stræk. Vi skal have noget klimasikring, vi skal have noget mere beskyttet natur, vi skal sørge for, at der også er teknologineutralitet, så der bliver plads til kernekraft, hvis der er basis for det i Danmark. Og der er jo selvfølgelig også et spørgsmål om at sørge for, at den grønne omstilling jo ikke bliver så dyr som overhovedet muligt, fordi det er jo det, der er i gang lige nu. Man er jo i gang med at sørge for, at den grønne omstilling, som skal elektrificere hele Danmark, bliver hamrende dyr og bliver langsommelig. Og det er jo også et centralt del af at være et borgerligt flertal og få styr på, at markedet også kan agere og få noget tempo på lige præcis den udvikling også. Så det er også centralt. Når jeg løber vores i øvrigt gode plan igennem, og tak for samarbejdet, ikke bare de seneste uger, men det sidste år. Jeg synes virkelig, det har været en fornøjelse, og det har været sjovt at udvikle det her sammen, og det har været fantastisk. Men når jeg løber de her ting igennem og tænker, er der egentlig en rød tråd i det? Er der noget, der binder tingene sammen? Hvis jeg skulle pege på en sætning, så er det jo nok i sidste ende, vi sætter borgeren før systemet. Fordi vi sætter borgeren før systemet, når vi siger, at pengene har det bedre i borgernes lommer, end de har det i Nikolaj Wammens lommer. Vi sætter borgeren før systemet. Vi sætter jo borgeren over systemet, når vi siger, at det er vigtigere, at patienterne i det danske sundhedsvæsen får nogle nye rettigheder, også selvom det betyder, at det offentlige system får mere konkurrence. Når vi vil tage et omfattende opgør med bureaukratiet, så er det jo også at sætte borgeren før systemet, fordi de ikke skal døjes og plages med alt muligt bureaukrati. Og sådan kunne jeg jo blive ved på en lang række områder, så handler det grundlæggende om at sætte borgerne først, og det synes jeg er det, der skal kendetegne os i en kommende borgerlig regering. Det er også derfor, at retssikkerheden bliver nævnt her af flere, og den er helt central i et borgerligt flertal, at sørge for, at alle har ret til at blive fair og ret og rimeligt behandlet i Danmark på alle fronter, både som borger og som virksomhed, hvor vi jo kan se, at der er nogle udfordringer. Hver evig eneste dag, så sidder der nogen, der skruer lidt på lovgivningen, og det er simpelthen helt uacceptabelt. Vi skal simpelthen have mulighed for at få retssikkerheden ordentligt tilbage til borgerne og virksomhederne. Det er et centralt punkt her også fra de borgerlige partier. Og det gælder jo altså også statsminister, der bryder grundloven, så vi vil have ændret på ministeransvarlighedsloven, så Mette Frederiksen kan blive stillet til ansvar. Og det er jo faktisk den perfekte overgang til, at vi skal tale om nogle af de sådan mere konkrete udspil, der ligger i planen 50 forandringer på 100 dage. Jeg kommer til at stille dem til jer sådan enkeltvis, men alle er naturligvis velkomne til også at supplere. Jeg tror, jeg vil starte med dig, Inger, fordi af planen der fremgår det, at I ønsker en ændring af forældelsesfrist i ministeransvarsloven, så forældelsesfristen løber fra det tidspunkt, hvor en minister går af.
Altså man kan jo sige, at hvis den lovgivning havde været på plads tidligere, så var der måske nogen, der ikke havde behøvet at have helt så travlt med en tidligere sag, Inger. Men jeg er på fri fod, og det er jeg glad for. Nu. Men i hvert fald derudover, så spørger jeg, måske kun sådan en kende polemisk, er der nogen særlig anledning til, at det forslag, det kommer lige nu? Jamen, altså, Mette Frederiksen, hun sidder og tæller ned nu, fordi hun ved godt, at lige i starten af november, der er hun sluppet af krogen i forhold til hele minkskandalen. Og det er jo i en tid, hvor minkavlerne stadigvæk ikke har fået deres penge, hvor mange minkavlere skal gå rundt og stadigvæk og restaurere de nu nedlagte minkfarme, som de har, fordi hvis der falder en tagplade af, så skal de endelig få den skruet op igen, og de skal male og slå græs og alt muligt andet, fordi taksatoren skal komme og se, hvor meget det her er værd. Det er jo mærkeligt. Altså, for den sag her er jo ikke slut for alle andre, men den er slut for Mette Frederiksen lige i starten af november, fordi så er forældelsesfristen løbet ud, så er det gået 5 år, og så er hun af krogen. Og det er jo mærkværdigt. Det må jeg sige. Må jeg ikke supplere, Mikkel, og sige, at det går faktisk ud over retssikkerheden for rigtig mange borgere i Danmark lige nu, at det er sådan, at man har taget så lang tid om at få taksatorer ud og sørge for at få vurderet, hvad er det egentlig erstatningen skal være hos den enkelte minkavler. For man har simpelthen tilbudt en del af dem, der sidder med arbejdet på minkerstatninger, en lidt højere løn fra dem, der normalt arbejder med erstatningssager på, hvis man for eksempel er ramt af en arbejdsskade eller et eller andet. Så det må man simpelthen flyttet over til mink. Og det betyder, at alle dem, der står her og har ventet op mod 7 år mange gange på at få deres erstatningssag vurderet, at de venter endnu længere. Det er simpelthen ikke fair. Det er ikke sådan et samfund, vi skal have i Danmark. Der skal være sådan, at hvis man bliver syg, hvis man bliver ramt af en skade, hvis der sker et eller andet, man bliver stukket ned på gaden, så får man også en ret og rimelig fair behandling. Og det kan man ikke, når man agerer på den her måde i vores retsstat. Det skal laves om. Jeg kunne godt tænke mig at blive lidt ved dig, Mona, fordi det er jo næppe nogen hemmelighed, at særligt de grønne, som jo også er afspejlet i jeres partifarve, det ligger jer konservative temmelig meget på sinde. Men hvad er det egentlig, som man kan finde i planen, som er jeres, eller er udtryk for jeres mærkesager her? Jamen, man kan finde flere ting, fordi der er ikke nogen borgerlige partier, der ikke gerne vil have fisk tilbage i fjordene. Det er virkelig, virkelig vigtigt for alle. Det tror jeg, det er for alle, der sidder i den her sal. Der er nogle gange vejen derhen, at vi er lidt uenige om, men det er i hvert fald et vigtigt pejlemærke. Og det er et vigtigt pejlemærke at sørge for at gøre den grønne omstilling hurtigere. Det skal foregå i et hurtigere tempo. Ergo skal vi have markedet til at agere, i stedet for de statsejede selskaber, som tydeligvis har kæmpe problemer med at få det til at fungere. Vi kan bare se på sådan noget med havvind. Det kommer ikke op, fordi der er simpelthen ikke incitamenter nok til det. Vi har sagen med Ørsted, hvor det lige pludselig skal koste 60 milliarder, hvor det halvdelen skal tages fra statskassen. Det er nogle af de ting, der ikke fungerer. Vi ønsker at sænke elafgiften permanent, fordi det giver jo ikke nogen mening for virksomheden, at den bliver sænket i 2 år. Ja, det er dejligt lige en kort periode, men du skal jo agere derefter. Så det er også nogle af de områder. Og jeg vil lige gå tilbage til naturen også, for det jeg synes, der er vigtigt her også fra de borgerlige partier her, det er også at sige, jamen den måde, man opgør natur på i dag, den kan vi ikke, det kan vi simpelthen ikke leve med. Vi kan ikke leve med, at parkeringspladser, tankstationer og sådan noget bagl, det bliver betragtet som beskyttet natur. Vi er nødt til også at være ærlige i den dialog, vi har med hinanden. Så det handler det også om. Og så nævnte jeg før med teknologineutralitet. Det er jo helt afgørende. Vi skal ikke sidde her som politikere og bestemme på forhånd, at der er nogle teknologier, vi ikke vil anvende. Det går simpelthen ikke. Vi er nødt til at sætte markedet mere frit. Og så er det jo ikke sådan noget med, at så tænker jeg, fri leg til kernekraft. Nej, det er da ligesom med alt muligt andet. Det skal være miljømæssigt forsvarligt. Det skal selvfølgelig være sikkerhedsmæssigt forsvarligt. Og så skal det give mening økonomisk. Det tror jeg ikke, det gør lige nu i Danmark, men hvis det gør, så synes jeg, at vi skal få fjernet de 2 forbud, der er forudsætning for, at der ikke sker en bønne på den grønne omstilling lige nu. Så ja, vi kan godt lave grøn politik her blandt de borgerlige også.
Morten, nu nævnte Mona jo lige spørgsmålet om afgifter. Regeringen har jo lige introduceret en lang række milliardstore afgiftslettelser på alt fra kaffe og chokolade til bøger, og også i hvert fald for en periode elektricitet, som de forklarer vil gøre det meget, meget billigere at være dansker. Hvorfor er det ikke nok for Altså, jeg synes, det er enormt fedt, at man kan gå ned og købe en billig kogebog og læse om alle de hovedretter, man ikke har råd til at lave. Selvfølgelig. Så kan man ligesom få den teoretiske indføring. Nej, prøv at høre, altså de seneste 3 år er fødevarepriserne i Danmark steget bredt med over 30%. Du kan køre til Malmø eller til Fleggaard syd for grænsen og købe dansk produceret hakket oksekød til en langt billigere penge, fordi vi har indrettet os på den måde, at staten simpelthen driver fødevarepriserne op. Det gør man jo dels ved en sindssyg vejafgift, som gør det dyrere at transportere varerne rundt. Man gør det ved en hel masse klimatiltag, som primært bare har et fordyrende element i sig. Så har vi alle de her punktafgifter, hvor det er rigtigt nok. Man fornemmer lidt, det er sådan en eller anden departementschef i, jeg ved ikke, ministerium, der har valgt, skulle vi ikke tage kaffe og chokolade? Altså, jeg ved ikke, hvordan sådan noget det opstår, men altså fjern nu alle de der punktafgifter, ikke? Og så har vi jo EU's højeste tilladte momssats. Altså det er det eneste område, jeg sådan set er glad for EU, det er helt sikkert, fordi hvis ikke de havde sagt en maksgrænse på 25%, så er jeg sikker på, at Socialdemokraterne havde fået op på 50. Men altså... Så lad os nu gøre det rigtige, altså fjerne de der punktafgifter, permanent reducere elafgiften til et minimum, og så halvere fødeafgiften. Jeg ved, den svenske ambassadør er til stede her, I har lige gjort det. Så hey, jeg Sverige, det er sgu ikke så tit, jeg siger det. Lad os nu gøre det samme. Må jeg ikke bare det koster heller ikke så meget Sverige, jeg er ikke enig om det. Nej, der er nogle ting, vi kan lære af Sverige. Nå, jeg vil bare lige supplere, fordi at, den anden dag, der skulle vi to faktisk i debatten, og inden da, så spurgte jeg så egentlig ChatGPT, så sagde jeg, okay, hvis nu man skal spare 100 kroner om måneden, efter at chokoladeafgiften er fjernet, hvor mange plader Marabou skal man så spise? 15 plader, så har du sparet 100 kroner. Og det viser jo lidt, at det bliver hurtigt noget, der skrædder som... eller det ikke rækker så langt i hvert fald. Og det, der undrer mig, det er jo bare... Jeg synes, det er nogle fine initiativer i finansloven, men det, der undrer mig, det er, når man har så stort et råderum, at siden SVM-regeringen kom til, så er råderum blevet opjusteret med mere end 100 milliarder kroner. Når man så laver regnestykke med, hvor meget de har sænket skatten, hvor meget de har øget skatterne inden den her finanslov, så er det mindre end 6% af de penge, der er gået tilbage til danskerne. Vi kunne lave Danmarks historiens største skattereform, der vil gøre det billigere at være dansker, uden at skulle skære på kernevelfærd, uden at skulle spare andre steder i den offentlige sektor. Og der håber og tror jeg, at vi kan være lidt mere ambitiøse i Blå Blok. Og det vi også kan blive enige om, når det er, at vi nu taler om, at der skal flere penge tilbage til borgerne, det er jo også, at nogle af pengene skal bruges på vores forsvar. Og nogle af pengene også skal bruges på klimasikring, så vi sørger for, at de stormfloder, som vi kan se, er oftere og oftere ikke ødelægger vores kulturarv, vores hjem og vores erhvervsliv, vores infrastruktur osv. Og det kan vi også blive enige om, at det mangler der jo totalt en plan for, fordi vi må jo sige, vi har ikke set meget til det der beredskabsministerium, synes I det? Han har fået et telefonnummer. Han har fået et telefonnummer nu. Der er også en hjemmeside oppe, men jeg ved ikke, om der er nogen, der tager telefonen. Det må vi prøve at teste af. Men i hvert fald så er der rigtig mange, der står lige nu og frygter, at der sker mere med vand i kælderen til knæene. Og man ved godt, at man får meget, meget våde strømper og meget, meget tørre lommer af det, for det er hamrende dyrt. Og det er vi nødt til at tage ansvar også for. Det gør ansvarlige flertal i det her land. Hvis han har fået en telefon, kunne han måske indstille den der funktion, der ikke sletter sms'er. Men jeg tror han også, at det der forstyrrer ikke. Ja, præcis. Ja, forstyrrer ikke. Ja. Alex, du var inde på det i din tale, det her opgør med byråkratiet, som en kommende borgerlig regering vil gennemføre. Man kan jo sige, at siden ordet papir nu så skrankepaver blev introduceret til det danske sprog en gang i 70'erne, jamen, så er stort set hver eneste regering jo siden da lovet massive besparelser eller nedskæringer på unødvendigt byråkrati. Hvad er det egentlig, der gør, at det skulle kunne lade sig gøre den her gang? Og jeg kan godt forstå spørgsmålet. Jeg møder det faktisk ofte, ikke, at når vi taler om afbureaukratisering, så siger folk, jo, det har vi hørt før. Hvorfor skulle det være anderledes den her gang? Det er der flere grunde til. Jeg vil fremhæve 3. Den ene er,
netop det, vi foreslår med en bindende bureaukratilov, hvor vi år for år binder os til, at vi skal reducere bureaukratiet og mængden af bureaukrater, ministerie for ministerie, område for område, gennemgå det og regelforenkle og afbureaukratisere. Nøjagtigt ligesom vi har den bindende klimalov, hvor man skal nå nogle mål, jamen, så vil vi have det i forhold til at reducere en anden type forurening, nemlig bureaukratiet. Det er det ene. Det andet er jo så også, at vi er jo også enige om at foreslå den her regel, så at sige, at hver gang vi vedtager en ny regel, der er bebyrdende for borgere, virksomheder eller offentlige ansatte, så skal vi fjerne 2 gamle. Socialdemokratiet gik jo faktisk til valg på noget lignende. De gik til valg på, at det var sådan en regel ind, en regel ud. Og det var da et godt forslag. Hvorfor fik de ikke det med i regeringsgrundlaget? Det var nok ikke Venstre eller Moderaterne, der sagde, at det ville de ikke have igennem. Så vi gik sammen alle 4 blå partier og stillede nøjagtigt det, som Socialdemokratiet var gået til valg på, som beslutningsforslag nede i salen. Kan I gætte, hvad regeringen stemte? Ja, eller de stemte nej, men I kunne nok godt gætte det. Og den tredje ting, jeg vil fremhæve, hvorfor jeg tror, det bliver anderledes med os, fordi vi mener det. Så bliver det meget konkret. For den 1. januar, der blev det indført, at danske lastbiler de skulle betale en afgift per kørt kilometer. Men det kan man altså læse i udspillet nu, at det skal simpelthen afskaffes. Hvorfor skal det, Inger? Det skal det, fordi det er tudehamrende tosset. Nu sagde jeg lige i min indledning, at noget af det, der jo i hvert fald også binder os sammen, det er, at man ikke skal gøre det sværere at være erhvervsliv i Danmark. Det her, det gør det meget sværere at være erhvervsliv i Danmark. Fra 1. januar og til 1. august, der er der udstedt 40.000 bøder på det her, fordi det er en fuldstændig umulig afgift at administrere for vognmændene. Og hvis man ser på, hvad det koster, så i Syddanmark, der koster det omkring 800 millioner hver eneste år. Det koster ca. 88 millioner i Københavnsområdet. Så det vil sige, det er jo også noget af det, der gør det enormt svært at drive virksomhed, altså i udkantsdanmark, hvor man kører lidt længere, end man gør i Københavnsområdet. Og der er kun et eneste sted, at den her regning den kan ende, og det er ved forbrugeren. Så kan de jo nedsætte alt det chokoladeafgift, de vil, og fjerne bogmomsen, og jeg ved ikke hvad. Altså jeg ved ikke, om det også går lidt sløjt med salg. Jeg har set, at der er rigtig mange ministre, der har skrevet bøger, og folketingsmedlemmer i Venstre, Socialdemokratiet og Moderaterne. Det kan være, det er sådan lige sådan et lille skud til bogsalget der. Men det er da en mærkelig prioritering at sige, at så pålægger vi kæmpe kilometerafgift, som er totalt umuligt at administrere for vognmændene, og regningen havner ved forbrugerne. Jeg synes egentlig, den der socialdemokratiske lastbil der derude, den må gerne beholde sin kilometerafgift. Ja. Det kan vi godt gå med til. Og det kan, hvis der er nogen, der ikke har opdaget det, kan jeg sige, der stod en socialdemokratisk kampagnebil, hvor der stod dyt en gang, hvis du har set en blå statsministerkandidat, hvis jeg husker teksten korrekt. Jeg har hørt, at Troels Lund han kørte rundt herude på sin John Deere-traktor og dyttede alt, hvad han kunne. Mona Juul, om ikke så længe, så skal du være moderator for en debat om et Danmark, som kan forsvare sig selv, i hvert fald under den titel, med nogle ret interessante deltagere. Jeg vil godt tage et enkelt spørgsmål omkring forsvaret, fordi man kan jo sige, altså en ting, man vel ikke rigtig kan kritisere SVM særlig meget for, det er at underfinansiere forsvaret. Der er blevet hældt virkelig store beløb i det danske forsvar. Så hvad er det som borgerligt fundament kan gøre bedre end den nuværende regering, når det kommer til at sikre Danmark i en temmelig ustabil verden? Altså, der er meget, vi kan gøre bedre. Altså, jeg ved ikke, om I har opdaget det, at vi har brugt mange penge, men vi har jo ikke rigtig set noget materiel endnu. Er vi over på 900 dage på krudtfabrikken? Det går ikke, venner. Vi kommer for sent til krigen på den her måde. Altså, det gør vi. Vi kommer ikke til at kunne skyde noget som helst ned. Vi kommer ikke til at kunne forsvare os på nogen som helst måde, hvis det er, at vi fortsætter det her slæbetempo. Det er ikke en krig i Ukraine, der startede for en uge siden. Det er mere end 3 år siden. Så det er faktisk meget alvorligt. Så jeg tænker, at lige meget, hvad den her regering foreslår på forsvar, så vil vi gerne have mere af det, og vi vil gerne have noget tempo på det. Og det der er vigtigt også, det er jo præcis. Og det, der er vigtigt også, det er jo at sørge for, at vi har nogle forslag i vores plan der. En af forslagene handler jo om at lave en større reservestyrke. Altså vi kan stille med 3.000 mand i reserven. Det er sådan i Finland, der kan man stille med 900.000.
går ikke så godt, som vi gerne vil med det danske forsvar. Vi bakker totalt op om, at vi skal styrke det danske forsvar. Vi lever i en meget, meget alvorlig tid lige nu her, så vi skal gøre alt, hvad vi kan, men det går for langsomt, og vi er simpelthen nødt til at få styr på mange af tingene. En enkelt ting, Alex, som jeg ved, at du også vil være dødtræt af at høre, og alle andre, det er, at forsvaret kan heller ikke engang finde ud af at betale deres regninger. Når de skal betale deres regninger, så glemmer de det en gang imellem. Så skal man jo have strafrenter, og så skal man have rykker og det ene og det andet. Helt ærligt, venner, det er altså ikke den måde, man driver et utroligt vigtigt embedsværk, et forsvar for Danmark på, og misbruge danskernes penge, som vi skal sætte front og sørge for, at vores danske soldater er så godt beskyttet som overhovedet muligt. Så det er vigtig borgerlig politik. Jeg vil bare gerne lige tilføje og supplere og nuancere, fordi nu startede du, Mikkel, spørgsmålet med at sige, at man jo ikke kan kritisere regeringen for at gøre for lidt på forsvaret. Og det er jo rigtigt, når man ser på, hvad den danske regering har gjort i forhold til Ukraine, det er forbilledeligt. Og der er jeg stolt af både regeringen og jeg er dansker, og den ros skal de have. Men den langsigtede finansiering af målet om at komme op på de 3,5% af BNP, det har regeringen endnu ikke fået styr på. Og det betyder, at senest, da vi skulle forhandle flådeplanen i forsvarsforligskredsen, ja, der er ikke indkøb af nogen skib i det, fordi der mangler den langsigtede finansieret, fordi man nøler, så bliver det forsinket med opbygning af dansk forsvar. Så der er noget at kritisere regeringen for, selvom man ikke kan kritisere dem for at have gode intentioner. Hørt. Men jeg er enig med Alex i, hvis der er et sted, hvor man kan sige, at der trods alt er lidt at rose, så er det på forsvaret. Der tænker jeg, at vi i hvert fald langt hen ad vejen står meget skulder ved skulder. Og det skal vi også, fordi der er en kamp, der bliver kæmpet lige nu, og den skal vi selvfølgelig bakke rigtig hårdt op om, for det er også vores kamp, der bliver kæmpet. Morten, du var jo lidt inde på det før, at de går og har både tredje erkendelser og ting, som du ikke mener, de måske følger helt op på over i Socialdemokratiet og SVM-regeringen, sådan mere generelt måske endda. Hvordan kommer man til at kunne se forskel i forhold til udlænding- og integrationspolitikken efter de her 100 dage med en borgerligt fundamentregering? Jeg var til et møde den anden dag, hvor Kåre Dybvad skulle tale udenbart før mig, og blev spurgt, det var nogle amerikanere, der var på studietur i Danmark, og han skulle forklare, hvorfor Socialdemokratiet fører en stram udlændingepolitik. Og så sagde han, because if we don't, we lose all the votes to him, og pegede over på mig. Okay. Det synes jeg sagde alt. Altså, vi fører en stram udlændingepolitik, fordi vi er oprigtigt bekymrede for vores fædreland. For at der bliver talt dansk rundt omkring i Danmark. For at man kan mærke, at vi er et land og et samfund, der hviler på et kristent fundament. Fordi vi simpelthen er bange for, at der på en generation sker et fundamentalt demografisk forræderi i forhold til den forpligtelse, vi har fået fra vores forfædre, og som vi skal give videre til dem, som vi bliver forfædre til. Men hvis man er socialdemokrat, så handler det om stemmemaksimering. Og det er den væsentlige forskel. Så hvis man virkelig føler ind i hjertet, at Danmark også skal være dansk i kulturel og sproglig og så videre sammenhæng fremadrettet, så skal man ikke stemme på et parti, der kun sidder og tænker på sådan en regneark, og hvordan kan vi flytte vælgere rundt, sådan at man kan forblive i statsministeriet. Så skal man stemme på nogen, der sætter hele sit liv og hverdag og tilværelse ind på det, uanset om man er foran eller bagud i meningsmålingerne, fordi det handler om noget andet. Det handler om vores allesammens Danmark. Alex, siden 1985, der har det, som flere og flere måske har opdaget, været forbudt at bruge atomkraft i Danmarks energiplanlægning. Men det skal jo så altså være slut, hvis I får magt, som I har agt. Hvorfor er der egentlig behov for at inddrage atomkraft? Det tager jo trods alt sådan temmelig lang tid at opføre kernekraftanlæg. Ja, det tager næsten lige så lang tid som en energiø. Det må dog man ikke sige. så lang tid. Ja. Nej, men altså, for det første har jeg sådan lidt, hvis et forbud ikke giver mening, så skal man jo fjerne det. Og det her, det er jo et meningsløst forbud, der kom af noget venstrefløjsaktivisme i 70'erne og 80'erne. Og det er jo tiden ligesom løbet fra. Men det andet er jo, at vi har bare nogle udfordringer i det danske energisystem. Hvis vi gerne vil have grøn, stabil energi,
jamen så er vi udfordret, hvis vi lægger alle æg i den kurv, der hedder vind og sol, fordi så får vi de problemer, vi har i dag, med udfordringer i forhold til forsyningssikkerhed, et ustabilt marked i forhold til priserne, og en enorm afhængighed af udlandet, særligt af Norge, og vi er også afhængige af, at vi kan blive ved med at importere nedfældet skov og brænde af, og så sige, om det er jo grønt i regnskabet, så pyt med, om det er det i virkeligheden. Så der er brug for nogle grønne, stabile energikilder, og der skal man jo tage kernekraft med ind i ligning, fordi det kan meget vel gå hen og vise sig at være løsningen. Og det er jo øvrigt også sikkerhedspolitik. Det handler det jo rigtig meget om. Det skal man bare huske. Al energipolitik handler om sikkerhedspolitik også. Og det er ligesom der, hvor jeg i hvert fald godt kan få pulsen lidt over, når det går så langsomt med den grønne omstilling. Fordi hvis vi ikke kommer videre på det, jamen så har vi et kæmpe problem i forhold til vores forsyningssikkerhed. Og det er vi da nødt til at tage meget alvorligt. Så har jeg lige et par spørgsmål afsluttende her, som jeg vil sådan kaste ud i plenum, og i fald der nu er nogle journalister, som undlader at stille det her spørgsmål, så tænker vi må jo nok hellere adressere sådan elefanten i rummet på et eller andet tidspunkt og stille spørgsmålet: hvem er egentlig Borgerligt Fundaments statsministerkandidat? Ved du ikke det? I just work here, man. Altså, jeg synes, at vi har 4 gode kandidater her. Men virkeligheden er jo bare, at det vil være enormt præmaturt, fordi det her det handler jo også om at tage fremtiden alvorligt. Og vi ved jo godt, at vi mangler måske et parti for at kunne få de 90 mandater. Så hvis vi sidder her og fordeler, hvem skal være finansminister, kulturminister, statsminister, hvem skal være EU-kommissær, altså, så bliver det måske ikke nær så attraktivt for Venstre at kigge forbi på et eller andet tidspunkt. Så tak for spørgsmålet, men det var svaret. Alex, og så jeg må ikke sige, altså, jeg ser det jo heller ikke nødvendigvis som så stor en svaghed, at vi er enige om en masse politik, og så har vi en åbenhed over for, hvem er det så, der skal lede en borgerlig regering, når vi kender valgets tale. Det ser jeg ikke som en svaghed. Altså, det er lidt som om, særligt når man hører på vores gode venner i Socialdemokratiet, altså, det er det eneste, de kan pege fingre af hos os, det er, det kan godt være, I kan enes om en masse politik, men I ved jo ikke, hvem der skal være statsminister. Og det er jo fordi, det er så fremmed for dem, fordi i deres verden, de lever i en omvendt verden. De er fuldstændig ligeglade med, om de går i regering med blå eller røde partier. De er ligeglade med, hvilken politik de fører. Bare Mette Frederiksen er statsminister. Det er det eneste, de går op i. Og vi er jo det omvendte af SVM. Vi går op i den førte politik. Og det mener jeg er en styrke for os. Nu kan jeg ikke vifte med hæftet der, men vi er jo enige om en politisk retning. Og det er da langt stærkere end bare kun en slags personer. Jo, og man kan jo følge op på det og sige, at hvis man er borgerlig, er det vigtigste så ikke, at der i virkeligheden er en borgerlig retning og en borgerlig statsminister. Jeg kan i hvert fald bare sige, og nu ved jeg jo lidt, hvad jeg snakker om, altså hvis jeg var venstremand, det er jeg ikke, men jeg ved da, der er der sådan en eller anden slags ekspert, vil jeg næsten kalde mig inden for det der verden. Så vil jeg sidde og have det underligt med, at det kan godt være, at man er enig med politikken over hos os i den borgerlige blok, men at man alligevel peger på Mette Frederiksen som statsminister. Det synes jeg er noget underligt noget. Så her til allersidst nu, det er jo en 100-dages plan, som I har lanceret her, men lad os nu som tankeeksempel sige, at Borgerligt Fundament får regeringsmagten. Der er gået et år. Hvordan kommer danskerne til i deres konkrete dagligdag at mærke, at Danmark har fået en ny regering på det tidspunkt? Jamen det er tydeligt, fordi vi har præsenteret de første 50 forslag, og det er jo den vej, man også kan se, der ligger sporet her. Det er, at der er flere penge i borgernes egen lomme, staten bliver mindre, borgernes lommer bliver større. Det er at sørge for, at retssikkerheden bliver genetableret i de områder, hvor vi kan se, at der ikke er styr på det. Det er at få tempo på forsvarsdelen og klimadelen. Så der bliver rigtig, rigtig meget, man kommer til at mærke forskel på. Så må man jo vurdere, hvor meget man kan nå på et år. Men jeg tror, der vil vi nok også være mere realistiske, end så mange andre være, og være ærlige og sige, hvad det egentlig er, vi kan nå. Inger?
Jamen, altså, jeg er sådan set bare enig. Altså, prøv at høre. Hvis vi vinder valget, og det håber jeg, vi gør, så ligger der nu en helt konkret plan for, hvad vi vil. Vi ved, hvor vi skal gå i gang, og så skal der fyldes en masse mere på. Men prøv lige at forestille, hvor vi var for et år eller halvandet siden. Der var der virkelig ikke nogen, der kunne forestille sig, at der sad 800 mennesker godt og vel her, nærmere 850, alle sammen med et hæfte med 50 helt konkrete ting, vi vil sammen. Det er jo fordi, vi har arbejdet både hårdt og intenst og ekstremt tillidsfuldt sammen omkring det her, og under hinanden, at det skal gå hinanden det godt, under hinanden nogle sejre, og det er jo det, der kommer til at skabe det der borgerlige fundament i fremtiden, og det er jo derfor, at jeg er helt sikker på, at vi kommer til at opleve ret snart, at der kommer en borgerlig statsminister, og jeg vil gøre alt, hvad jeg overhovedet kan for det, fordi vi kender retningen, og det er dog det, der er det aller vigtigste i det her. Hvis nu man leger med tanken om, at der bliver udskrevet et valg i foråret, det er sådan lidt tidligt forår, det kan være, at det bliver påskevalg deromkring. Og vi vinder magten, og vi bruger noget tid på at forhandle det, og når så regeringen har 1 års fødselsdag på den genindførte store bededag, ja, så kan danskerne holde fri og juble over, at det nu er mere end 1 år siden, at vi slap af med Mette Frederiksen. Det er da en god forandring. Morten? Jamen, jeg synes, det var så godt, jeg helt... Han er helt lamslået her. Nej, prøv at høre, altså, der er mere ro i klasserne, der er kortere ventetid i sundhedssystemet, der er bedre ældrepleje på plejehjemmene, og der er flere penge i borgernes lommer. Altså, hvad vil I mere? Så mange var ordene i dagens blå salon. Nu vil jeg overlade scenen til Mona Juul, der vil holde en tale, inden hun modererer debatten Et Danmark, som kan forsvare sig selv. Og hermed så vil jeg sige tusind tak til jer i Borgerligt Fundament for jeres tid, og giv lige et stor hånd til de 4 partiledere. Okay.